Så er jeg ved at have indrettet mig. Der var nogen, der var så venlige at lade en varmelamme stå tændt. Så den snuppede jeg. Magnus han er lige herovre et eller andet sted. Og det er en masse der. Jeg ved ikke, at han nu er ved at falde helt hen. Jeg har lige snakket med ham. Alt er godt. Og nu er de sidste mennesker forsvundet. Jeg tror, det er kvarter siden, jeg så en person sidst. Klokken den er 23:34.